tur på film. Man kan indkøbscenter. Så med fodbold. Yes. Så har vi købt sådan en her, som en pakke. For sjovs skyld. Bare med et fodboldkort. Og så Det var noget, jeg billigt. nok allerede kan se, det er måske lidt svært, men jeg kan se, der er en limited edition Robben. Altså, ja. Robin? Yep. Vi fik en også en Robin før. Hvor er de egentlig henne? Ja, vi har også åbnet 2 pakker allerede. Vent lige, vi kan lige lægge den her. Så åbnede vi 2 pakker, og der fik vi... lort, kan man i hvert fald godt sige. Eller, okay, vi fik ham, Casillas, og alle mulige faggots, dem behøver jeg ikke se. Og så fik vi Robben. Yep. Så, ja, og så åbner vi så, der er selvfølgelig også en masse pakker inde i. Max, jeg kan have den ud i min kog. Er det? Ja, det må du godt. Jeg har den. Altså, dem der, ikke? Vi tager lige ham herop. Så lige, hvor mange, vent lige, må jeg lige se noget. Bare kom et kæmpe kort. Der er en limited edition. Og det var... Må jeg se? Hvad hedder han? Hundelar. Vi fik kæmpe limited edition Hundelar. Og så tager vi også lidt Robin op. Ja, vi fik også Robben i limited Mads, edition. som du kan. Der. Det går ikke så godt. Ej, okay. Sådan der. Hey, vi fik også en anden en. Ja. Nå, vi fik Robin. Jeps. Og Hundelar i lille. Det kan se fint ud. Dem ligger jeg Det var lidt underligt, for der står sgu da også. Så, okay, Ja, dem ligger jeg hernede i. Ja. Der er 3 pakker, som vi skal åbne. Ja, der. Ja, Okay, vi hvad har er det også her? Hvor er din mappe? den mappe, vi kan have kort på. Så vil du åbne 2, Ja. så tager jeg Suarez, fordi den er 16. Så kan I se, hvordan de ser ud. Sådan. Nå, må jeg åbne lidt? Altså, den der blå, så det går ud fra dig. Nej. Ja, kom her. Kom her. Vi åbner en pakke først. Og ja, jeg skal tisse det, derfor jeg står sådan lidt uroligt. Men jeg lader være med at tisse det. Den er, ham her, han er 5 stjerner finder i FIFA 15. Kan vi lige se navnet Jeg fik her? Deutschland. Jeg fik Deutschland. Ikke? Mm. Sej. Shit. Og endnu more shit. Ja, der Jeg fik en... Jeg fik Agawa og Mongola. Jeg fik Ramis. Det var sådan, ja, det er okay. Kan vi se, at de her shit-kort nede i min? Sidste pakke, Magnus. Så på duerne er jo gips. Kan jeg godt lide de her. Og jeg må også lige undskylde, der er måske nok lidt larm. Men vi er som sagt til Holland, og vi skal spille fodboldkamp i morgen. Så kryds fingre for os. Yep. Dollar, eat. Okay, jeg åbner. Packlock. Kryds fingre for noget packlock. Ja. Sig bare, der er nogle packlock. Får vi? Vi får noget shit, for jeg kan ikke åbne pakken. Ej, jeg får den nok. Det er ligesom FIFA, det er en 50k pakke, det her. Ja. En shit pack. En man of the Coke. match Coke. Fik Og Wilbeck. Og Wilbeck. Okay. Oh my fucking god. Okay, det var lidt noget lort. Nå, men det var så vores packlock. Den var vild. Vi fik sgu da hundelag. Ja. Og Robben. Ja, og Robben. Og Gud for færre. Ja, jeg skal tisse mega meget. Så det er nok også derfor, vi skal slutte videoen af nu. Ja. Og like og subscribe. Og skriv i kommentarerne, hvad vi skal lave. Og det der. Så ja. Hej. Vi skal rundt og lege lidt. Ja, lidt af her i centret. Altså, hver gang der kommer nogle lækre piger, så vil jeg godt have. Så skal vi se. Nu må vi høre deres kommentarer.
bitty derp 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 bitty derp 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 bitty derp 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 derp. Og velkommen tilbage fra Holland. Eller, det er så også. Eller, Ja, præcis. det er lidt tid siden. Men vi har lige haft tid i dag, fordi at vi vil komme hjem i dag. Eller, vi er lige kommet hjem fra skole. Onsdag. Vi er lige kommet hjem fra skole. Mm. Og vi vil, Lige sige, hvad der sådan skete. ja, Altså, vi spillede lidt kampe. Dernede, vi spillede 6 i... Ja, okay, det lyder forkert. Vi spillede faktisk 6 kampe i alt. Altså, vi... spillede 2 dage. Ja, den ene dag, der kom vi på sidste pladsen, fordi vi fik kun 1 point. Men det var altså, vi kunne godt have vundet. Vi spillede op valgholdene, vi tabte kun 1-0 i de kampe, Og vi tabte. spillede vi Så også 1-1. spillede vi også 1-1. Men altså, Og så næste dag, den fortæller jeg. Yep. Da den første kamp vi spillede, der vandt vi 8-0. Det var et rigtig godt hold. easy. Og så spillede vi mod dansk hold. Vi var i Holland, skal bare lige synes. Så spillede vi mod dansk hold. Og vandt vi 1-0. Den havde jeg ikke set komme, men der vandt vi 1-0. Og Og han scorede. jeg scorede. Det var et meget godt mål. Ja. Det var så også det afgørende. Og så spillede vi den sidste kamp. Det var faktisk en meget underlig slutning på det. Fordi at, ja, nu skal du høre dem, de gav op. De havde ikke nok spillere til at stille op. De var kun 10 i alt. Og så var der en af dem, der fik gul kort. Og så... Altså, når man får gul kort, så skal de være ude i 5 minutter. 5 minutter. Og så var der også en af dem, der blev skadet. Sådan en lidt bullet en.